Dette er Ole. Dette er Ole Schmidt Jensen. Han elsker Billedbladet. Der står mange. Billedbladet, det er Se og Hør. Ja, fordi det indeholder alt om De rige og de kendte. ja, for søren. Det er lykken med de rige og de kendte. Selv er vi totalt inkognito i vores nye by. Langt fra landets livgivende blomster, enge, køer og alt det andet.